i Serie C, altså den tredje bedste række i Italien. Spillede han 34 kampe i sidste sæson. Så bestemt ikke lagt på den lade side har han Massimo Nielsen. Al-Nassr lægger den af til Tobias Thomsen. Det er rigtig godt spil det her. Nu også skal den ind. Det kan Det er to mand af de helt nye, der er med i det mål her.